Jeg vise en ny mod, som så er blandet sammen. Og starter vi med at gå her. Og den her mod var sjov. Og der kan godt være nogle lyde en gang imellem, men sådan er det bare. Play. Desværre, jeg har ikke alle mods, så jeg kan ikke vise så mange, men den her mod tror jeg bliver fed værre, men hvad så jeg drikker hver lyd. Så kan I bare se, det er det er min ventetid, jeg skulle bare lige. Ja. Det er altså ret lang tid at komme ind i Minecraft. Færdig. Meget snart færdig. Sådan. Så jeg laver meget dårlige af de der navn til værker, men sådan går det. Se for eksempel lige her i starten, så kan man se, at jeg sidder i en bil. Og jeg elsker dem. Og jeg har mange mods til. De fleste af dem, det er men der er også det her. Det ved jeg ikke helt om jeg kan have overtalt til at vise, men her er der mega mange ting, og så skal jeg lige op igen. Der bygger. Nå, men det er faktisk, jeg synes er sjovest ved modden. Det er det her. Ikke at man kan gå ud af verdenen, men det er den her verden. Nej, det skulle ikke ind i den her verden. Nå, men så går jeg tilbage. Gå i det, og i den her. Ja, det er den her. Så se, der er en ting ude i vandet, som er skråt. Det er bare så fedt. Så man så se dernede ved, hvor man drejer. Og så kan man bare sejle. Og så kan man godt slippe, og så kan man gå ud. Gå rundt i båden imens og se den sejle. Og så lidt dumt ud. Sådan er det. Clash of Clans modden, det er bare en anden kedelig en. Som er kedeligere end den jeg viste før. Og der er også, se, det er chicken.
Hvorfor en chicken skal vi... Den her chicken. Er det ikke skelet chicken? Tjekker lige. Chicken. Og så kan man bare... Så kan man vælge, om man laver et stort skib eller hvad. Og se, så er der alt olie. Og hey, der er ikke kommet nogen våben. Men det der er kommet, der er kommet biler i den her. Og jeg kan ikke huske, hvad det der er. Men det der, det er en trevogn. Det er meget dumt. Skal I så se alle biler her. Kom nu. Okay. Og så bare køre. Så I kan se, det er mega fedt. Man kan bare lave sin egen bil med det her. Og jeg keder af, det er så langsomt, men sejler den stadig. Nå, det er kun, hvis jeg er i den. Godt ned. Det er godt. Og så siger jeg bare stop. Se, det er endermændene. Se, nu er den stoppet. Der er en endermand-ting til. Er det bare normale høns? Den går jeg ikke med på. Så kigger jeg lige ved det her. Godt. Jeg gider ikke at kigge efter en ting, som er ingenting. Se. Meget underligt, men så kører man sådan i den. Det er en meget underlig bil. Den kan selvfølgelig ikke være under vandet. Kan den godt det? Nej. Jo, det kan den. Nå, men det kan andre biler i hvert fald ikke. Nå, så... Som jeg sagde, der kan være nogle lyde indimellem. Så... Er der noget at sige nu? Spil med Forge. Chicken. Yes. Hvad er det der? Nå, den kan nogen. Så det er ikke en særlig stor mod. Ting. Men den anden Clash of Clans mod var fint stor. Men så er der også de her. Okay, det er alle hønsene. Jeg har sat alle de der.
Skelethans. Så det er en mega chicken mod. Chicken. Og flagmus. Jamen, I kan se over i musen. Jamen, altså, så kan I se, der er stearinlys og sådan noget her. Den her kender jeg ikke særlig godt. Jeg har kun rustningen. Jeg så den. Det kan ikke nå at flyve. Jeg kan ikke flyve mere. I'm fly! Jeg kan ikke flyve. What? Hvorfor? Hvad er det for en underligt dræbt? Hvad skal man også se så hardcore ud, men jeg vil bare... Wow. De har planter sindssygt underligt. Hvis der er nogen, der gider læse, kan jeg godt lige vise den igen. Nå, men skal vi sige farvel på en sjov måde, på sejlmåden. Bare lige vide, det fløj jeg lige før. Så husker jeg vil vise. Nå, men I kan altid få den her mod, og I skal bare lige vide, så I kan sådan få mange af de der skib der. Så I kan få større skib og sådan noget. Men jeg vil bare slutte af på en god måde. Altså, sådan, det er mega irriterende, jeg prøvede, det var, at spille Pokémon Go. Så lige pludselig skete der det. Telefonen gik ud, og så fik vi lige at vide, at der var en mega sjælden Pokémon, en mega sjælden dragtype i hvad hedder det? Ej, så jeg huske. I Søndermarken ved springvandet, men så skete det alligevel ikke, fordi telefonen var gået ud, og bye bye. Jeg skal lige ud, så
jeg klar. 3, 2, 1. Farvel og bye bye.